Hej, Hej. vi skal tage et interview. Hvad hedder du? Jeg hedder Gutte. Hvad hedder din efterskole? Min efterskole hedder Viby Efterskole. Hvilken slags efterskole er Viby Efterskole? Det er en performance efterskole, så vi har musik, dans og teater. Hvordan er det socialt liv? Det er virkelig godt. Altså, når du er omkring mennesker hele tiden, altså man er aldrig rigtig alene. Man har sin roomie, som bliver som en søsken. Altså man har alle sine venner bare rundt om det ene hjørne. Du skal gå mindre end et minut til at komme til dine bedste venner. Så man får virkelig et underligt forhold til venner. Og man slapper af på en helt anden måde, når man er rundt omkring venner. Hvad har du lært på Viby Efterskole? Jeg har lært noder. Jeg har lært saxofon. Jeg har lært, hvordan man arbejder i et industrielt køkken. Jeg har lært meget dansk. Hvad er forskellen mellem gymnasie og efterskole? Nu har jeg aldrig været på et gymnasie, så jeg ved ikke sådan 100%. Men i forhold til, hvordan jeg hører det, så virker det... Altså, man er ret meget slækkere på efterskole, eftersom det er bare et år. Det er ikke sådan som i gymnasiet, at det er 3 år, og når du kommer ud med din karakter, så er det ligesom det, der gælder resten af dit liv. Så man er meget slækkere i forhold til de boglige fag, og fokuserer rigtig, rigtig meget på det kreative, og det, som man kom her på grund af. Og så det sociale, at altså... Det er lidt, altså på gymnasiet, selvom man skal håndtere mennesker, som man ikke kan lide, så er det alligevel, man er så tæt og oven i menneskerne hele tiden. Man får aldrig pause fra dem. Så det er mere sådan, hvor vi er bare en stor søskendegruppe, hvor vi har lært at respektere hinanden, og selvom vi måske ikke lige kan lide alle sammen, hvor på et gymnasium får man lov til at vælge lidt mere af sine venner. Vi siger tusind tak for interviewet.